Christian, jeg har set på hos bookmakerne, der er I pænt favoritter, og blandt fans, der er I også pænt favoritter, skal jeg så allerede nu sige tillykke med sejren? Jeg tror, det er lidt for tidligt at sige tillykke med sejren, men hvis jeg var der, ville jeg skynde mig lidt at sætte nogle penge på os. Det lyder som om selvtilliden er i orden. Nå, tak skal du have. Ej, det er svært at sige. Nu må vi se, hvordan det går. Det er jo stadig Danmark, der skal stemme, og jeg håber stadig, vi har en chance. Og selvom bookmakerne allerede har udråbet os til vinder, så det kan man aldrig vide. Er det en dejlig fornemmelse, eller er det faktisk lidt irriterende, at der er nogle ret høje forhåbninger til jer? Altså, det er jo både glædeligt og en lille smule pres. Så jeg er da selvfølgelig glad for opbakningen, men lad os se. Jeg vil bare helst have, at folk de lytter til sangen, ser showet og beslutter sig for, hvad for en sang de synes er bedst. Jeg synes, den bedste sang skal vinde, og hvis vores sang er den bedste, så lad den vinde. I har været nede og prøve i hallen i dag. Hvordan er det gået? Hvordan er oplevelsen indtil videre? Det er et stort rum, må jeg sige. Men det har været en god oplevelse. Det er et fantastisk opsætning, de har. Det er meget professionelt. Det er gigantium, og det bliver gigantisk. Det kan jeg godt love. Og er det gået som forventet indtil videre, eller hvad skal I gøre anderledes, når der er generalprøve fredag? Ja. Vi skal være vores bedste, både til generalprøven og til showet. Jeg vil gerne have, at folk de oplever, at vi er der. Man skal kunne mærke os. Det synes jeg er det vigtigste. Uanset hvordan så bookmakerne synes, at det ser ud. Man skal kunne mærke os, det synes jeg. Så en god fornemmelse i kroppen, trods alt? En god fornemmelse i kroppen. Det er nogle lange dage og sådan noget, men det er fantastisk. Der er en fantastisk stemning. Vi har mødt alle de andre deltagere. Alle er glade. Alle glæder sig. Jeg går ud fra, at du har hørt sangene. Ja. Hvad siger du til niveauet? Ja, det er så det næste. Niveauet er jo mega, mega højt i år. Det har det jo været de sidste mange år, synes jeg, men jeg tror måske også, når man så selv er med, så bliver det noget andet. Så synes man endnu, at niveauet er steppet op igen, og det synes jeg også, det er i år. Altså, det er nogle rigtig, rigtig gode sange. Det er nogle fantastisk dygtige sangerinder. Det er nogle velskrevet sange, de er velproduceret. Altså, det bliver kamp til stregen. Vi glæder os, Christian. Jeg glæder mig. Held og lykke. Tak skal du have.